fire børn, Nana, Jørn, Lasse og Lasses svagtsynede lillesøster Karen, finder 800.000 kroner i en kagedåse, som er gravet ned i skovbunden. Det viser sig, at pengene stammer fra et røveri på det lokale posthus. I stedet for at aflevere deres fund til politiet, beslutter de fire børn sig til at beholde pengene, indtil de ved, hvad de får i findeløn. Først gemmer de dåsen på Jørns værelse. Men da hans mor er lige ved at afsløre dem, får Lasse den idé at sende pengene til sig selv, og så sørge for ikke at være hjemme, når pakkeposten kommer. Nu ligger dåsen med pengene i en pakke på det samme posthus, hvorfra de er stjålet. Nana er nervøs. Hun er kommet til at tage 1.000 kroner fra dåsen. Og hun har også tabt sit lånerkort med navn og adresse ude ved stedet, hvor pengene var gravet ned. Lasse og Jørn føler sig sikre. Nede ved posthuset har de set en mand blive ført til afhøring af politiet, og nu tror de, at postrøveren er fanget. Men på samme tid finder en mand med en grøn solskærm Nannas lånerkort ude i skoven. Han begynder at jage hende, men ved en fejltagelse bliver det Karen, han får med i sin kassevogn. Han tager hendes briller, så hun ikke kan se, hvor han kører hende hen. Men Karen hører godt og genkender en masse lyde, inden de når frem til den fabrik, hvor han afhører hende. Karen bryder sammen og fortæller, at pengene er tilbage på posthuset, og hendes kidnapper kørende ud og efterlader hende i skoven uden briller.